På Frejas Vej i det nordlige Randers ligger den lille charmerende boligafdeling, afdeling 23. Boligafdelingen blev bygget i 1957 af Randers Boligforening af 1940, og lige siden opførelsen har den været beboet af glade og tilfredse lejere. Der har aldrig været problemer med at leje boligerne ud. Men tiden går jo ikke sporløst hen over en boligafdeling. Heller ikke afdeling 23 i Randers Boligforening af 1940. For nogle år siden stod det klart, at den gamle underjordiske p-kælder under boligafdelingen var udtjent, og det kunne ikke betale sig at renovere den. Også udearealerne i afdeling 23 trængte til en kærlig hånd. Det var med andre ord tid til at gå i gang med det, fagfolk kalder miljøforbedrende foranstaltninger. Det vil sige nedbrydning af den gamle p-kælder, etablering af nye terrasser foran 34 lejligheder i stueetagen og opbygning af nye carporte og p-pladser. Projektet blev godkendt på et ekstraordinært afdelingsmøde i efteråret 2014. En af dem, der glædede sig særlig meget til renoveringen, var Johnny Greve Jensen, der kunne se frem til en ny terrasse foran sin lille altan. De sagde det her stykke af terrassen. Og sætter en trap på, så man kan gå ned. Så kommer der fliser. Og så sætter de en hæk, sådan cirka midt for der. Og ud her. Og så herud, så får vi en havelåg. Jeg tror, det bliver godt. Jeg tror, det bliver meget mere socialt herude. At man går ind i en andens have og besøger hinanden noget mere, tror jeg. I sensommeren 2016 kunne nedbrydningen af den gamle p-kælder begynde. Bid for bid arbejdede maskinerne sig gennem betonkonstruktionen og de 36 garager. Materialerne blev kørt væk og knust, for senere at vende tilbage som opfyldning af det store hul. På arealerne foran boligafdelingen blev 32 nye carporte anlagt til erstatning for de nedlagte garager, plus 30 nye skråparkeringspladser til at imødegå et stigende behov for parkeringspladser. Det er de sidste carporte, der er ved at blive monteret, og lidt belægningsarbejde, som også lige mangler, men det er i den sidste fase. Det har været et rigtig godt projekt. I januar 2017 kunne Randers Boligforening af 1940 invitere beboere og samarbejdspartnere til færdig gilde. Her kunne medlem af organisationsbestyrelsen og byggeudvalget Hans Christiansen rose afdelingsbestyrelsen og ønske beboerne tillykke. Vi står nu med et flot projekt, der virkelig har forskønt jeres afdeling. Og som jeg har på fornemmelsen, at alle er glade for og ser frem til at bruge, når sommeren kommer. Johnny Greve Jensen er en glad mand. Det er som en ny terrasse. For kun 135 kroner oven i sin månedlige husleje, har han fået en ny terrasse med hæk og havelåge foran sin lejlighed. Det er fint med trappen ned fra altandøren. Så er der kommet en låge, som vi har fået alle sammen, så den også ser pænt ud. Og så er der fint med fliser, og så kommer der en fin hæk. I dag er udearealerne omkring afdeling 23 blevet til et rekreativt område, der lever fuldt ud op til tidens krav om fritids- og parkeringsforhold. Pris? Godt 6 millioner kroner, der betales af beboerne over huslejen med delvis støtte fra Landsbyggefonden. I Randers Boligforening af 1940 kan man i dag se tilbage på et vellykket projekt. Vi har netop holdt færdiggilde og synes, at projektet er gået ganske glimrende. Vi er fuldt ud tilfredse med projektet. Jamen, nu ser jeg frem til noget bedre vejr og forår, så græsplænerne bliver grønne igen.